og velkommen til Sandra og Nannes tv-show. I dag er emnet om det gamle Rom, og vi får nogle seere, som ringer igennem og stiller nogle spørgsmål om det gamle Rom. Lad os se, hvem vi har, hvem der ringer op. Hej, og hvem har vi igennem telefonen? Det er Benny. Jeg vil gerne vide lidt om Romerriget. Undskyld, jeg kan ikke lige helt høre, hvad du siger. Det er Benny. Jeg vil gerne vide noget om Romerriget. Nå, altså om Romerriget? Ja, selvfølgelig. Okay, Romerriget. Altså, nogle af de første romere levede jo for ca. 2750 år siden. Mange af dem var bønder og boede ved de syv høje ligger ved Roms centrum. Først blev Rom reageret af en konge, men det brød de rige romere sig ikke særlig meget om. Så derfor afsatte de kongen og reagerede nemlig i stedet. Nogle af dem... Nej, altså... Jeg flyver lige helt ud. Nogle af dem sad i senatet, som var romernes folketing. Og senatet valgte hvert år 2 ledere, som lavede nye love. Der var ingen, der ville stemme på dem året efter, hvis de 2 ledere ikke var dygtige nok. Romerne ombyggede et imperium gennem flere hundrede år. Et imperium er et stærkt land, som regerer over mange andre lande. Rom var jo en konge... Rom havde jo ingen konge i 450 år, og det kaldes jo et republik. Romerne besatte store områder i både Italien, Spanien og Frankrig. De førte mange krige mod folk i Karthago, som ligger i Nordafrika. Romerne ville have penge og varer fra alle de områder, som de havde besat. Pengene kom til Rom, og de fleste romere blev meget rige. Kejseren i Rom var verdens mægtigste. Når en romers hær havde erobret et nyt land, blev det kaldt en provins. Okay, mange tak for infoen. Det var så lidt. Benny. Og nu fortsætter vi med Nana og Sandras tv-show. Vi har fået en ny serie igennem, som gerne vil spørge lidt om skole i det gamle Rom, tror jeg. Ja, hvem taler jeg med? Hej, det er Lis. Hej Lis. Jeg vil gerne vide lidt om, hvordan skolen var i det gamle Rom. Jamen, altså i det gamle Rom, der var der meget stor forskel på, hvordan de rige og fattige forældre ville have, at børnene skulle gå i skole. De rige ville for eksempel have, at børnene skulle gå i skole, så de fik noget undervisning, mens de fattige ville gerne have, at mens de fattige gerne ville have, at børnene arbejdede i stedet for at få noget undervisning. Jamen, tusind tak. Det kan jeg godt bruge. Det var så let, Lis. Super. Hej hej. Hej hej. Hej, igen alle sammen. Vi er tilbage fra pausen, hedder det. Og der er nogle seere, der vil spørge om slaver, hvis der er nogen. Hej, og hvem har vi gennem telefonen? Det er Bente. Hej Bente, og du vil gerne vide lidt om slaver? Ja, jeg kunne godt tænke mig at vide lidt om, hvordan de havde det i det gamle Rom. Jamen, det er bare super. Vi har noget til dig her. Altså, slaver havde jo ingen rettigheder, fordi de rige romere købte og solgte slaverne som dyr. Nogle romere fik deres frihed, hvis deres ejere syntes, at de fortjente det. Det var meget bedre at være slave, end at være fri og fattig. En rig familie kunne have over 100 husslaver. Hver slave havde sin egen opgave. Hvis nogen gjorde en slave noget, blev de straffet. Det var det samme som at overfalde hans herre. Når et slavepar fik et barn, blev barnet også slave. Herren i huset ejede hele slavefamilien.
hvis en romer havde brug for en ny familie, en ny slave, gik han hen til slavemarkedet, for det havde de jo dengang. Ja. De slaver, der kunne noget særligt, kostede mere end de andre. Det var dyrt at købe en god kok, en god skriver, eller en god frisør, eller alt muligt. Ude på landet måtte slaverne arbejde meget hårdt. Nogle slaver arbejdede i stenbrud, mens andre arbejdede i miner under jord. Hvis slaverne arbejdede langsomt, havde arbejdslederne lov til at piske dem. Og det skete nogle gange, at slaverne blev pisket ihjel. Så de rent faktisk døde af det. Ja. Var det, du havde brug for at høre, eller? Ja, det var lige det hele. Det var helt super. Vi vender tilbage efter pausen, så bliv hængende. Hej og velkommen tilbage fra pausen. Vi har en serie igennem. Hej, hvem har jeg igennem telefonen? Det er Anne Mette. Hej, Anne Mette. Hvad vil du gerne vide om i dag? Jeg vil gerne lige vide lidt om gladiatorer. Jamen, det er da bare helt i orden. En gladiator var enten en slave, fange eller mand, som frivilligt meldte sig til gladiatorskolen. Enten for berømmelse, eller også fordi man nåede kampen. Nogle meldte sig også frivilligt for at sikre deres familie det daglige brød. Selvom de vidste, at det rent faktisk skulle koste dem livet. Disse folk skulle underholde kejseren og de rige romere hedder faktisk, ved at kæmpe mod andre gladiatorer eller mod vilde dyr i det gamle Rom. Der findes mange kilder, som peger på, at nogle gladiatorer kunne være aflønnet. Mange gladiatorer gjorde oprør mod de rige, fordi de ville leve et normalt liv, hvor de ikke skulle frygte døden hver evig eneste dag. Kampene fandt sted i store arenaer, som er over hele Romerriget, som f.eks. Colosseum i Rom. Mange gladiatorer var kriminelle eller slaver, der blev købt og solgt til handelsagenter for at slås og dø i kamp. Gladiatorerne havde ikke noget valg, når det gjaldt deres skæbne. Den gladiator, der huskes bedst i dag, det er Spartacus, som anstiftede et slaveoprør i 73 før Kristi. Blev nedkæmpet af Crassus. Crassus. Var det nok viden? Det var bare lige firen. Okay, det var helt super. Og ved I hvad, det var faktisk det sidste emne, eller det sidste spørgsmål, som vi får i dag. Og vi vender tilbage næste fredag.